fået mit hus. Det kunne jo i virkeligheden også være et hvilket som helst hus. Men det her, det er så mit hus. Og det er jo et yndet skatteobjekt for politikere. Problemet med ejendomsskatter kontra personskatter, det er, at hvis vi sætter ejendomsskatterne ned, så bliver vi straffet. Hvis vi sætter personskatterne ned, så bliver vi belønnet. Og hvordan hænger det sammen? Jo, det hænger sådan sammen, at hvis vi sætter personskatterne ned, så betaler de øvrige kommuner 20-30% af den nedsættelse, som vi laver. Hvis vi sætter ejendomsskatterne ned, så bliver vi straffet på bloktilskuddet. Derfor skal vi nedsætte personskatterne og ikke ejendomsskatterne. Jeg beklager. Det her kommer også til at koste mig mere. Men alt i alt, så får vi mere ud af at sætte personskatterne ned. Tak for din opmærksomhed.